Yeah. De var selvfølgelig alle sammen stealth. Ja. Ja. Ja, det er accept. Men jeg er ikke engang accept, jeg bare er. Ja. Og vi bruger CD. Yep. Jeg går på prison. Nej, han forsvandt. Fucking vanish. Gå på rocken. Ikke længere. Han er væk. Ja. Han er rundt med mig. Jeg går på walling. Ja, sådan er. Jeg går over på prison. Fuck! Absorb! Han laver castbolt. Ja, jeg er på wall, eller på healer. Ja, jeg fortsætter bare på... Fuck, jeg blev videre. Gå nu væk. På deres rogue, Ja. Fire. Jeg er også fire. Door freeze. Jeg er på deres rogue lige nu. Jeg er på wallongen for at stoppe noget damage. Deres rogue... Rogue dræbte Tim. Wallongen er bare så langt nede. Ja, det er samme... Ja, så er wallongen væk. Nej, på rocken? Eller nej, bare for... Healer. Ja. Fuck nu af. Den 4 der. Ja. Så drikker han selvfølgelig. Jeg er sap. Jeg er også saft. Jeg blev chipshottet. Han ser mig. Rock nu? Ja. Fuck! Kom nu, dø! Jeg er firet af priesten. Ja, jeg er også videre. I evigheder! Nej, kom nu! Kom nu, ja, sådan! Nej, jeg er død! Nej, så er Jeg det tager freeze med natter mana. Ja, men det passer mod healer. Ja, han har intet mana, han har 7k mana. Jeg havde bare den der fight der hedder jeg ikke. Ja, men det gør jeg Sådan. ikke. Oh my god. Yes. Muslims are good.